Venstre nu er Danmarks største parti. I formiddags kom den internationale terror for alvor til Danmark. Det er nogle tal, som ryster flere eksperter. Angrebet bygninger, der huser politiske partier. Så er den grove vold steget. Fuck af! Det er mine fucking penge, det er mine fucking... Der er hun jo, mand! Hvad fuck har du gjort med? Du skylder mig det der penge! Fuck af! Penge, mand! Du skal bare fucking give mig det. Så kan du bare lære at give mig dem. Fuck kloder på, mand! Juder! Få dig en uddannelse, du får ikke mine penge. iPhone 4S. Det var, hvad min far kunne tilbyde mig. Det er fandme for dårligt, som man har lønforhøjelse. Ja, helt ærligt. Hvordan kan du holde dig selv ud? Taber. Danmark er blevet et blåt og liberalistisk land. Koldt og hensynsløst. Vi lader os kategorisere efter humanistiske forskelligheder. Det er tid til forandring. Kære elever, jeg har en super god nyhed. Enhedslisten har vundet folketingsvalget i Danmark. Jeg fik en iPhone 4S af min far. Er jeg ikke heldig? Ej, hvor er du heldig. Jeg er fucking glad for det. Det kan godt gå det. Hej, Anna. Hej. Hej. Hvad savner du? Ja. Hvad var det til dig? Tak. Ej, vil du høre en god nyhed? Ja. Jeg har fået arbejde. Ej, hvor godt. Det har jeg altid ønsket mig. Ej. Hej. Hey, Shabbat! Åh, min ven! Godt at se jer. Vi hos Enhedslisten tror ikke på, at ulighed er løsningen. Fællesskabet kan fungere, hvis du er villig. Vi i Danmark burde opfostre mennesker, ikke robotter. Det er ikke politik, det er et spørgsmål om at have et humant samfund.